ikke en som til navnet, men du skal så også kun have den i 2 uger. Og så skal du sidde i et halvt år. Det er sådan okay. Standardsmykke, det er ikke så pænt, og det er så grimt ud lige når man får det, for det er skide langt. Sådan her. Ja, fordi vi skal have lov til at... Ja, det er fordi, vi skal have lov til at hæve, så lige når du får den og kigger det fra, så sidder den og stritter, ikke? Okay, Lige at slappe af. Bare kigge lige ud. Bare fokusere på baby og slappe helt af. Det skal nok, vi har sådan et rigtig sødt billede der. ja, den ser sød ud. Ja, den. Han. Ja. Ja. Så er det lige at spille af, skal vi herovre? Ja. Farve I selv, jeg tror. Ja, eller nej, min mor gør det så. Ja. Sætter markering. Hvad siger du til det? Ja. Er det fint? Der er du er sådan helt... Kan du få numsen lidt tilbage og ret ryggen? Du er ikke så højt, så kan jeg bedre nå dig. Altså nå. Ja. Du skal også lige sidde ned en gang. Nå ja. Er der nok? Ja, den er ikke engang halvvejs. Godt. Det jeg gør, det er at tage fat med en tak. Kommer der en hul prik, og så sætter jeg skidt ud. Au. Du lukker bare øjnene, så hvis du sidder her, så gaber du lidt smule. Men jeg tør jo ikke. Men det er muligt overstået. Au. Det er den her, der går mest ondt. Okay. Den er ikke rigtig det. Jo, det er andet. Det er den der, den eneste, der går ondt. mest ondt. Du må ikke tage fat i den her. Hvis du tager fat i det der. Ja. Au. Maria, hold med min hånd. Seriøst. Bare slap af, Lea. Ja. Og hold tungen helt stille, så kommer det prik. Det var bare det. Og du gaber. Og holder tungen helt stille. Hey, var det så slemt? Au. Du klarede det skide fint. Au. Og smuk du af nu. Og så kommer kuglen på. Hvor er du god. Sådan der. Så er du helt færdig. Det klarede du da godt. Var det så slemt, som du troede? Bløder det? En lille smule. Au. Værsgo, du får lige lov til at have den her på. Okay. Hvor er du sej, piger? Au. Ej, det føles lidt mærkeligt. Ja, det føles lidt mærkeligt i starten. Det vil jeg også sige. Jeg lægger lige en ny her. Okay. Holder bare lige den der på. Au. Okay. Gør det ondt? Ja, mega. Okay, ej. Er det hævet? Prøv lige på siden, mand. Prøv at se den der stang, der stikker ud. Ja. Jeg kan ikke snakke, når jeg snakker, så gør jeg også sådan her. Hej, hvad laver du? Jeg laver ingenting. Ja, vi skal til at lige så gøre det. Okay.